Jeg vil vise, hvad man på en professionel maskine er i stand til at lave en cappuccino. Det drejer sig om, at din mælk ikke står for lang tid, og det drejer sig om, at din kaffe ikke står for lang tid. Når du trykker din kaffe, så skal det foregå med et godt jævnt tryk på omkring de 10-13 kilo. Sørg for, at kanten er ren. Koppen indånder, så er den klar. Starter steamingen, starter kaffen. Når du spinder din mælk, så skal den helst køre rundt nede i kanden, og så skal du slå boblerne i stykker, så du undgår store bobler i den. Når kanden bliver så varm, så man ikke kan holde på den længere, så er det tiden til at afbryde processen. Hvis man er uheldig, at der kommer for mange store bobler i, som der gjorde i den her, så kan man lige slå de værste ud ved at lige at slå den i bordet et par gange. Jeg vælger lige at lægge et lille chokoladedrys her i bunden. Og i den skubber jeg så min mælk frem. Og laver et lille hjerte. Den serveres med et lille stykke chokolade til. Derhjemme er det sådan en lidt anden sag, fordi der har man jo ikke altid den her store, dyre cappuccino-maskine, som er i stand til at stime mælken på samme måde. Jeg har taget en lille Pavoni med derhjemmefra. Og den vil jeg så... prøve at lige frembringe en lille tilsvarende cappuccino på. Pavonien, til forskel fra mange af de andre nye maskiner, der har du jo simpelthen godt gammeldags håndarbejde i den. Altså den, der trykker du kaffen ud. Den laver ganske udmærket kaffe, og steamerdelen i den er nok en af de bedre. Problemet med den her form for baristas, det er, at du får relativt lang ventetid mellem, du har mælken og du har din kaffe. Men igen, sørg for, at når du steamer mælken, du får den til at spænde ned i kanden. Så du får slået de der bobler i så små stykker som muligt. Og så er det så igen det lige omkring kanden. Ja. Kanden må, eller skal være med en tilspidset tur, for så kan du ikke få den til at lave de mønster, du gerne vil. Nu vælger jeg simpelthen at lave den, som de fleste kan lave den derhjemme. Det, de så kan gøre forskellen, det er ved at lave en lille chokoladesauce af kakao, sukker og lidt varmt vand. Og værsgo.